60-årsdagen må jeg bede alle rejse sig og deltage i et trefoldigt leve for prinsen. Hans kongelige højhed, prinsen, leve! Hurra! Tillykke. Ja, og selvom prinsen havde ønsket sig en privat familiefest, så må man næsten formode, at han nu er glad for den fødselsdag, han har fået, selvom den har været mere officiel. Den har i hvert fald været meget hjertelig. Og nu er det sådan, at gæsterne skal til at spise desserten, og det er en dessert, som prinsen specielt har ønsket. Det er en bagatelkage med jordbær, det hedder den, og det er en jordbærkage på biskuitbund i lag med smørcreme. Og ja, det er ifølge køkkenchefen, så er det prinsens egen opfindelse. Ja, og det der skal drikkes til, det er en champagne Moët Chandon, cuvée special M og H. Altså en special levering fra champagnefirmaet Moët Chandon til Margrethe og Henrik. Statsminister Poul Nyrup Rasmussen var den sidste af de officielle taler. Statsministeren, som i øvrigt er meget velbevandret i det franske, og som også, kunne jeg høre, brugte Sartres at være, d'être, som udgangspunkt for talen til prinsen. Ja, og så er det lige før vi skal til at sige farvel, for fra nu af, så er festen så privat, at vi ikke kan være med, men vi vil da fortælle, at prinsens bror Jean-Baptiste taler om lidt, og det gør også nogle af regentparrets danske venner. De vil bringe en særlig hyldest. Jeg ved, at Niels Foss vil tale. Og så er der ellers dans for alle senere til Helmer Olsens orkester og Uptown Jazz Band. Vi har også fået at vide, at der vil komme noget optræden af nogle af vennerne, men det er en hemmelighed, og det bliver det altså desværre også for seerne. Måske kan vi jo også lige nu at fortælle, at den musik, der er blevet spillet i aften, det er en blanding af dansk og fransk. Prinsen stod herinde. Musikken er blevet spillet mellem retterne, og da vi jo altså ikke har været til stede der, så kan vi kun fortælle, at efter prins Henriks honnørmarch, som vi dog hørte, så var det ouverturen til operaen Mignon. Derefter musik fra balletten Coppelia, H.C. Lumbys danske drømmebilleder. Og så Fremmedlegionens march, ja, de hørte faktisk rigtigt. Den hedder Marche de la Légion étrangère. Ja, og når det hele er lukket ned her for vores vedkommende, så vil der også blive danset polonaise, og senere på natten, så bliver der danset lancier. Og efter kinesisk natmad, så slutter festen. Dronningen danser jo sammen med nogle af sine veninder, og det er dem, der vil danse lancien. Det bliver herinde, altså bordene bliver ryddet, og så bliver der trukket et tog hele vejen rundt med 2 meter fra kanten til alle sider, og bagved det kommer gæsterne så til at stå, og så er der et ret stort gulv at danse på. Alt det siger jeg for, at vi andre kan blive misundelige, fordi stadigvæk resten af festen er privat. Så vi slutter nu og siger vel nok snart tak for i dag. Ja, og så endnu også herfra et tillykke til prins Henrik med 60-årsdagen.